Denne tid er kun til dig. Åbn op og modtag den fred og kærlighed, der er til dig lige her og nu. Slip alt det, du kommer fra. Slip alle dine tanker. Skulle tankerne komme, så lad den blot passere. Lad være med at tage stilling til den. Lad den være, som de er. Og lad den passere lige så stille, som de kom. Sæt dig rigtig godt til rette, med fødderne godt plantet i underlaget. Ret dig op i ryggen og koncentrer dig en stund om dit åndedræt. Træk vejret rigtig dybt ned i maven og giv slip. Giv slip på alle dine tanker og spændinger. Og nyd denne stund, som du har, hvor du skal koncentrere dig om dig selv. Lad åndedrættet komme og gå. Lad det være, som det er. Start med at fokusere ned ad din krop. Maven, lårene, underbenene og ned i fødderne. Og tænk, fred med jorden. Fred med alt det, der sker. Du behøver ikke tage stilling til alt mellem himmel og jord. Du kan lade tingene være præcis som de er. Accepter det, som er. Det giver fred. Fred på jorden. Og fred med jorden. Og ret så opmærksomheden om på bagsiden af din krop. Op af lægene, lårene, hele bagsiden af ryggen, baghovedet. Fred med fortiden. Fred med alt, hvad der har været tidligere. Alt, hvad der er sket. Alt det er forbi, og det kan ikke røre dig mere. Fred med fortiden. Flyt fokus nu op på toppen af dit hoved og tænk fred med himlen, fred med Gud. Evig kærlighed og fred. Flyt så fokus ud over skuldrene, overarmene, ned ad underarmene og ud i dine hænder. Fred med det, du giver. Og fred med det, du modtager. Du giver i kærlighed og fred. Og du modtager med kærlighed og fred. Nu flytter du opmærksomheden hen til hele forsiden af din krop. Ansigt, bryst, mave, lår og ned ad benene. Hele forsiden af kroppen. Fred med fremtiden. Fred med alt, hvad der muligvis kommer til at ske. Fremtiden.
kan du lægge i Guds hænder. Freden finder du lige her og nu. Fred med fremtiden. En utrolig lettelse, at du ikke behøver at bekymre dig om fremtiden. Den er ikke kommet endnu. Guds fred med fremtiden. Så kontakter du igen toppen af hovedet og et punkt, som ligger 30-40 cm over dit hoved, som vi kalder essenspunktet. Og her kontakter du lys og ordet kærlighed. Du kan forestille dig, at der findes en lille åbning her, som du åbner op for. Og så vil lyset strømme ned over din krop. Lys og varme strømmer ned over din krop, og du indhyldes i kærlighed og fred. Du kan forestille dig, at du tager brusebad i det gyldne eller hvide lys, og kærligheden, den omslutter dig. Den omslutter hele din krop. Det giver dig næring, og du kan suge denne næring til dig altid. Fred og kærlighed til dig i alle tider. Føle, at din krop bliver varm og afspændt og afslappet, når du overgiver dig til fred og kærlighed og lys. Hvis du kontakter punktet igen, så kan du føre dette lys og kærligheden ind i din krop, ned igennem hovedet og ned i dit hjerterum, hvor det fylder og fylder ud, og dit hjerte bliver større og fyldt med kærlighed og fred. Og denne kærlighed og fred breder sig nu ind og ud i resten af din krop. Og hvis der er nogle specielle steder, du har for, som har brug for ekstra opmærksomhed, så sender du det derhen. Lys og fred og kærlighed. Fra dit hjerte strømmer der lys og kærlighed ud i alle celler i din krop.